Hej alle sammen. Det er mig. Jeg går. Og lige nu der er jeg med at downloade Murder. Ja, Murder Soul Suspect. Lige her for tiden, der er der, jeg tror det er minder meget om Black Friday, men det er det ikke helt. Der er virkelig meget på udsalg generelt. Det er The Evil Within. Okay, det er spil. Men i hvert fald, det er sådan der. Det er Steam, eller inde med Steam. Der er der Exploration Sale fra den 26. til 26. november til den 2. december. Hvor de er billige udsalg. Det er fra, jeg tror faktisk det mindste, det er 30%. Og det er faktisk en del. Fra 49 til 34. 50 til 35. Så er der Watch Dogs. Den har jeg på min ønskeliste. Jeg har ikke lige råd til den nu her. Men hvis det var, så ville jeg så gerne have fået det. Eller så ville jeg i hvert fald købe den. Sådan der. Og der er jo alle de her tilbud. Counter-Strike, det købte jeg for 14 år. 50%, 7 år. Det er ret vildt. Der er så mange, der spiller det. Det er et spil, som jeg helt vildt anbefaler. Watch Dogs, jeg kender rigtig godt, men i starten der hørte jeg, at det var et rigtig godt spil, men så efterhånden så blev det dårligere og dårligere. Og jeg er faktisk lidt i tvivl om jeg skal købe det. Ja. Men i hvert fald så alle de her spil. Så kan man se. Hallo. 50% til godt. God MMO simulator lige frem. Wow. Men i hvert fald så bare 90%. Wow. Okay. 90%. Det er nok det, der er højst. Jeg tror ikke, der er nogen, der er 95. Wow, 95. Det er Battle Block Theater. Eller teater. I hvert fald så vil jeg sige tak herfra. Og så ses vi på et tidspunkt lige når det er løst.